Hej, velkommen til min kanal her på YouTube. Jeg hedder Daniel, og min kanal hedder Security in Mind. I dag laver jeg en Christmas special, det vil sige på dansk. Det meste, jeg laver, er jo faktisk på engelsk, men i dag vil jeg faktisk gerne lave noget på dansk til jer alle sammen derude. Jeg har valgt at køre det på dansk, og selvfølgelig skal jeg også bruge en dansk model. Det vil sige, at jeg skal naturligvis bruge Campfire Security, som jeg er inde på lige her. I dag skal vi kigge på det, der hedder Web Top 10 Part 1. Et par stykker af dem. Jeg har allerede været hernede i bunden i min operationslinje, og I kan naturligvis regne med, at jeg kommer til at gøre det her for begyndere. Det vil sådan set sige, at jeg vil prøve at forklare tingene sådan stille og roligt ned på jorden. Der er en forventning til dig, at du har en nogenlunde forståelse for, hvad et computer er selvfølgelig. Du har en forståelse for, hvad hjemmesider er, og hvordan man bruger hjemmesider. Og der er nogle tekniske termer og betegnelser, som jeg selvfølgelig regner med, at du godt kan på forhånd, fordi når man arbejder med cybersikkerhed og bare IT-sikkerhed som generelt, så er det jo en top ovenpå noget IT, noget computer science, man allerede har en forståelse for. Og selvfølgelig vil jeg vel til at tage udgangspunkt i det. Men jeg vil gøre mit bedste alligevel for at forklare tingene på en meget stille og rolig måde, så alle kan være med. Vi har en opgave her. Vi skal lære at forstå det, der hedder Broken Access Control. Og det handler jo i bund og grund om, at vi på en eller anden måde kan få adgang til nogle ting igennem en hjemmeside. I det tilfælde handler det jo om Web Top 10. Det vil sige, at det er hjemmeside, det drejer sig om. Og når vi snakker om Broken Access Control, så kan vi se, at der er et billede her, hvor der står noget med, at en angriber kan se for eksempel, at der er et dårligt password, eller har en idé om, at der er et dårligt password, der det hedder read credentials på engelsk, og så forsøger man selvfølgelig at logge ind. Og det vil jo i princippet være broken access. Nu tænker I selvfølgelig, broken access, har det noget at gøre med, at man har valgt dårlige password i brugernavn? Det er sådan i kategorien på broken access control på OS Top 10. Det har også en hjemmeside, der hedder os.org. at man kan læse om, hvad det her Broken Access Control faktisk handler om. Der er også en liste lidt længere hernede, hvor der står nogle ting omkring de typiske ting, som Broken Access Control faktisk omhandler. Og der står noget med, at man har for eksempel lavet nogle settings, der er dårlige. Man har måske glemt at fjerne nogle af de der klassiske settings, der giver adgang til ting. Noget misconfiguration, det hedder miskonfiguration. Det kan være dårlige passwords, eller bare generelt rigtig dårlige små, korte længder af passwords. Man kan også have noget, der hedder Poor Use Management, Inefficient User Handling. Og igen, hvis man har nogle brugere på en eller anden måde, som man shuffler rundt i systemet, eller man på en eller anden måde oplyser brugere omkring brugerne og deres adgang på en eller anden måde i den hjemmeside, så man kan få adgang til det, jamen, så kan der være forskellige måder, man kan misbruge det på. Det er måske lidt sådan obskurt at bare sidde og snakke om den måde her, uden at faktisk se, hvordan det hænger sammen. Så jeg tænker, at vi skal hoppe så nærmest ud i det. Jeg anbefaler selvfølgelig klart, at det du gør, hvis du gerne vil følge med her på Campfire, det er, at du går ind og tager rummet her, der hedder Web 10 Part 1, og åbner labbet. Jeg har selvfølgelig åbnet labbet, eller ved at klikke på Open Lab over, og valgt min browser, Linux Kali hackermaskine. Og det første, vi sådan set ønsker at gøre, det er at lige scrolle ned her og se, hvad er det egentlig vores opgave er. Vores opgave, det er at gå ud og besøge det, der hedder microcms.fire. Jeg tager lige papir der og rest der. Og så skal vi finde det, der hedder en IDOR vulnerability, eller en insecure direct object reference. Og det har noget at gøre med, at vi får adgang til ting igennem en URL. Når vi snakker om en URL, så snakker vi om et eller andet, som for eksempel heroppe, det er en URL, og vi kan ændre nogle ting. Antagelsesvis kunne man jo godt kigge på den URL, der står her, eller du kan lige sætte, kan se det. I hvert fald antagelse vil sige, at jeg har adgang til at se 2023, som er variablen, der kommer igennem vores URL her. Variablens navn hedder et year, eller år på dansk. Lad os nu sige, at jeg skriver 2024, og jeg ikke har lov til at se den med min egen profil. Så vil der jo normalt være noget ude i backend, som der tjekker på det her og siger, at hey, du har ikke lov til at se den her 2024. Det er så en financial report, men jeg kan godt se 2023, der har jeg fået lov til måske igennem management-afdelingen.
Hvis jeg så pludselig kan se 2024-modellen ved at bare ændre det her op i URL'en, jamen så har jeg jo en broken access control, fordi så kan jeg vende og modificere det input, som jeg giver til backenden, altså serveren, og så siger den, hey, værsgo og serverer det til mig. Så der er altså nogen, der har lavet en fejl i systemet, som er det så en programmel fejl, der får systemet til ikke at virke eller crashe? Nej, det er det ikke. Er det en programmel fejl, der giver mulighed for, at jeg som bruger kan få adgang til ting ved at ændre ting, som normalt ikke er en del af, hvis jeg bare klikker på hjemmesiden med de links, der er givet til mig? Ja, det er korrekt. Men fordi det er noget, der er information, jeg selv kan ændre, og jeg kan se det, så har jeg muligheden for det meget let at ændre det. Det vil faktisk resultere i det, der hedder Broken Access Control, og det er også det, der hedder en idle vulnerability. Den næste lille opgave, jeg skal finde, det er det, der hedder Security by Obscurity Pitfalls. Det vil sådan set sige, at vi har med robust.txt at gøre. Og det er sådan, at alle søgemaskiner derude, som Google og Bing og Yahoo og alle de der forskellige steder, vi måske ikke bruger, men vi bruger måske Google de fleste af os i dag, det er jo virkelig bare en hjemmeside, en webcrawler kalder man det også. Men Google er bare en helt normal hjemmeside, som f.eks. Ekstrabladet, men det som Google tilbyder, det er jo en indeksering over en meget stor mængde hjemmesider, den har læst, kigget på, undersøgt og crawlet, altså det er et udtryk, der betyder, at den kigger på de forskellige ting, der er forskellige sider, gemmer det i dens egen database. Når jeg går ud og bruger den søgemaskine, der hedder Google, så kan jeg så gå ud og søge ting frem i det søgeord. Og det er jo princippet det, som robust.txt kan være med til at sikre, at en søgemaskine som Google måske holder op med at kigge forskellige steder. Så med sådan en fil på robust.txt, der ligger på vores hjemmeside, kan vi altså gå ud og bede søgemaskiner som Google og Bing og så videre om at sige, hey, lad være med at klikke på de her sider på min hjemmeside. Men det betyder ikke, at den gør det. Vi skal bare være opmærksom på, at der kan nogle gange godt stå nogle relevante URL'er, som f.eks. /admin eller /panel eller alt muligt andet, som vi forsøger at gemme det væk fra søgemaskinerne. Det betyder selvfølgelig ikke, at vi ikke bare kan gå ud og klikke i robust.txt-filen, for det kan vi faktisk præcist gøre. Og så kan vi se ting i den, som man forsøger at gemme væk fra søgemaskinerne. Det er ikke en metode, man skal benytte sig af til ligesom at gemme sine ting. Det er noget, man skal 100% sige sådan her. Jeg putter det ind i robust.txt for at sikre, at det ikke kommer frem på søgemaskinen, fordi det er irrelevant information, men det har intet med sikkerhed at gøre. Og det er derfor, det hedder Security by Obscurity, fordi det er sådan en dårlig måde at have sikkerhed på. Lad os starte med at google og åbne en browser i vores lab herude. Og lad os gå tilbage og kopiere den URL, som vi har fået til opgave. Det vil sige, at det hedder microcms.fire. Den åbner jeg så herude i min browser i vores lab. Og så ser vi den her meget smukke hjemmeside. Ja, ikke sådan altså en smuk, men det er i hvert fald en hjemmeside, der har det, der hedder et microcms-system. Vi har en testside, kan jeg se, og så kan jeg selvfølgelig verificere, at vi har noget, der hedder view lige med 1 heroppe. Og vi kan se, at der er en del variabel, der hedder view, og den har lige med 1. Og allerede her spiker det vores interesse, fordi vi har jo en interesse i at sige klassisk Q2. Og det kan jeg godt. Så nu har jeg allerede en idé om, at jeg kan tilgå forskellige, og så kan jeg prøve 3, not found, og 4, og så får jeg så faktisk en forbidden allerede. Bare ved at prøve nogle hurtige få, så kan vi se, jamen hey, not found findes ikke, forbidden. Og jeg kan godt tilgå 2'eren, jeg kan også godt tilgå 1'eren. Så det er interessant for mig at overveje, hvad det her forbidden faktisk betyder lige nu, for jeg ved, der findes en post eller et indslag i det her CMS-system, der hedder nummer 4, som der er forbidden, og det vil jeg selvfølgelig gerne prøve at blive klogere på. Så kan jeg godt se, at jeg kan også oprette en side, hvis jeg har lyst til at gøre det. Så jeg kan oprette en ny side, kan jeg få test, og så skriver jeg bare tester her, for at gøre det simpelt, så trykker jeg create, og så kan jeg se, at der står page created, så går jeg tilbage til home, og der er en testside her, det er sådan set meget fint. Klikker på den, jeg har fået nummer 11. Godt. Jeg kan så se, at jeg kan trykke edit this page. Og lad os lige prøve den funktionaliteten der. Så trykker jeg bare 2-tal der for at gøre det simpelt, og trykker save. Går jeg tilbage til home. Går tilbage til min testside, jeg oprettet, og kan se, at der står faktisk et 2-tal. Så jeg kan faktisk godt editere min egen post. Men jeg har en interesse i,
den her nummer 4, jeg lige har fået at vide, fordi den er forbindet. Og så kan man sige, jamen, hvor er det fra? Jamen, der står jo her, der er forbindet, og det spejler min interesse. Så jeg har lyst til at prøve at tilgå den. Hvis jeg ikke kan se den igennem mit normale view, det er bare at se posten, som vi har her, men jeg kan editere min egen post, kan jeg så faktisk edit lige 11, det er postens ID, kan jeg så editere den ved bare at skrive 4 i stedet for. Så tilgår jeg den post, der har i nummer 4, og det kan jeg faktisk godt. Lige her, der ser vi det, der hedder Broken Access Control. Det vil sådan set sige, at vi har en programmør, som der har lavet en side, der hedder page.pop. Når den modtager en variabel, der hedder edit, og den har et nummer, så er den side, backenden i koden, altså hente den post frem, der ligger i en database, ved hjælp af nogle SQL queries og kode, der processerer det selvfølgelig, og vise den side herinde som en slags, nu kan vi editere siden. Udfordringen det her, det er jo sådan set bare, at programmøren har glemt at sige, hey, siden er markeret som hidden. Det vil sige, at jeg muligvis ikke burde kunne se den, så burde jeg selvfølgelig ikke kunne editere den. Og det er jo en decideret programmel fejl, der er lavet i editeringsfunktionen, som vi så skal have lavet om på. Så som sikkerhedsperson, og som i det her tilfælde er vi så pentesters, eller penetrationstester, eller tester hjemmesidens funktionalitet, skal vi så melde tilbage til programmøren og sige, hey, jeg kunne faktisk tilgå den her side, der er forbidden igennem editeringssiden, for du vil vælge lige at rette op på det og tjekke på, at man er den korrekte bruger, man har adgang til den. Så her er der også noget access control, der er broken. I det tilfælde har jeg fået et flag. Og det er også det flag, vi skal proppe ind her, som jo også står benævnt. Jeg har faktisk allerede løst den, så den gode grund her kan jeg ikke lige proppe den igen. Det her det er den første opgave i Broken Access Control, og den næste herovre, det er det her med mikro-CMS, hvor vi skal tilgå robots.txt. Det er sådan, vi går tilbage til forsiden her, vi skal skrive robots.txt, sådan her. Og hvor kan vi det fra? Jo, det er sådan, at vi kan selvfølgelig gå ud og søge det frem på Google. Vi har gået ud og skrive, hvor er robots.txt lokaliseret. Vi kan også bare spørge på engelsk, selvfølgelig snakker vi dansk her. Og på den måde kan vi så få viden lægge ud i roden af vores web, af vores hjemmeside. Jeg tilgår selvfølgelig bare den her og se, at jeg får en folder, der hedder Secret, og det spejler min interesse. Selvfølgelig gør jeg bare ud og besøge den, og så kan jeg se, at jeg får mit næste flag. Den her opgave synes jeg også ret simpel, og jeg har nok også forklaret den allerede, det her med, at man bruger robots.txt til at gemme nogle forskellige stier eller filer, eller hvad man har lyst til. Det kan både være stier, altså folder, det kan også være det enkelte filer, man har liggende. Så herinde, der kunne stå en disallow, og så en lang liste. User agent stjerne betyder sådan set bare, at vi siger, uanset hvem det er, der besøger hjemmesiden, så vil vi gerne have, at du ignorerer den her folder. Det vil de fleste søgemaskiner sådan set også adlyde, hvis de har nogen respekt for sig selv. Men der findes selvfølgelig nogle andre søgemaskiner, der ikke respekterer dem. Og det må man jo bare sige, jamen, det er ikke en løsning, det her vi kan bruge til noget, det er ikke en gyldig løsning til sikkerhed. Altså, robots.txt, det er det, der hedder security by obscurity i det tilfælde, og kan faktisk også give det, der hedder broken access control. Går vi tilbage og kigger på det flag, vi har, så er det flag, vi fik lige før, som jo er det flag, der ligger i secrets-folderen. Så det her, det er sådan set den første opgave, og jeg tænker, at vi går videre til den næste. Den her opgave drejer det sig om det, der hedder Broken Access Control Cookies. Og med cookies, der tænker vi selvfølgelig, hey, hvor meget data kan vi faktisk gemme på en browser? Hvor meget data kan vi have liggende i vores browser? Hvordan fungerer en cookie i virkeligheden? Det er sådan, at vi i vores browser har noget, der hedder cookies, vi har noget, der hedder local storage, og vi har noget, der hedder sessioner. Cookies er noget, som vi jo normalt måske kender mere fra hjemmesider, der kommer og spørger, om de vil bruge cookies, så det vil sige, at vi gerne benytter cookies i forhold til noget reklame og produktreklamering af diverse ting og sager, hvor vi kan trykke accept eller reject. Men det kan også være noget andet. Session cookies kan også godt holde informationer for os, som når vi logger ind, så får vi tilsendt noget data fra backend af, fra serveren af, som der så sender os et eller andet unikt ident, som vi kan bruge til at sende tilbage til serveren, når vi faktisk kan logge ind. Så det er sådan
engangsnøgle, som der virker indtil vi logger ud, eller i en time, eller hvor lang tid den nøgle nogle gange er sat til. Altså time to live kan man sætte på den TTL, eller bare, forever nærmest. Eller når vi logger ud. Det er forskelligt, hvor man laver sådan systemer. Men i nogle tilfælde, så kan man jo faktisk lave sådan nogle cookies ret dårligt, at man kan lave dem det, der hedder klar tekst. Og har vi dem i klar tekst, så kan vi rette i dem, ændre i dem, og måske sige, jamen hey, hvad nu hvis jeg ændrer nogle af den her tekst her? Så vi går sådan lidt tilbage til den samme metodik igen, det her med, at vi har en URL-linje, som vi så fra før på den her opgave i MicroCMS, hvor vi ændrede edit-variablen til 4. Så ændrer jeg et eller andet, jeg kan se. Men i stedet for det er noget, der er meget visuelt og URL nu, så vil det være visuelt for os igennem det, der hedder under højreklik, og så inspect i vores browser. Og der vil så være et område herinde, der hedder storage. Det er forskelligt, hvilken browser vi benytter, hvad det så hedder. Jeg bruger Firefox lige nu. Og så kan vi se under cookies, der vil så være en cookie, hvis der er nogen cookies. Nu er vi så ikke logget ind i noget lige nu. Men jeg tænker i virkeligheden for at sætte gang i opgaven, så lader jeg lige den her være her. Og så går jeg tilbage til opgaven her, og så ser vi så, at opgaven i princippet går ud på, at vi skal ned og tilgå en side, der hedder... Du tænker jeg, at vi kan finde den rigtige URL. Den ligger... Cookie Factory, så skal vi have fat i en URL her et sted. Vi skal ud og besøge. Og Credentials portal at cookiefactory.fire. Den ligger sådan set derovre. Så går vi over og smider den ind i browseren. Sådan der. Og det er sådan her smukke cookie hjemmeside. Det vi så gør her, det er, at vi har fået at vide, at vi har et login. Det hedder Media, som er brugernavnet. Og passwordet er sommer1234, som er jo et rigtig dårligt password, men vi lader den lige være lige nu. Og så trykker vi employees op, og tilgår employee-portalen, logger ind som Amelia og skriver sommer1234. Trykker submit. Går vi så tilbage til... Jeg kan ikke logge ind. Vi kigger lige igen. Har jeg skrevet noget forkert? Det var med sommer med U. Jeg skrev det med O. Selvfølgelig skal jeg stave rigtigt. Så vi skriver sommer 1, 2, 3, 4. Sådan der. Og så logger jeg ind på min portal. Og så kan vi se, der står Welcome Emilia to the Employee Portal. Emma, our administrator, is still developing the Employee Portal. Blah, blah, blah. Hvis vi går tilbage hertil, kigger på cookies, under cookie igen, så kan vi se, at vi har fået det, der hedder en cookie under cookies. Den har også et navn, der hedder session, og den har et value, der hedder user ID 11. Og så en masse andet, vi er ligeglade med det nu. Det her, det sparker min interesse igen, vil sige, kan jeg ikke ændre det noget. Når man begynder at ændre dem her, så skal man huske at ændre det til et eller andet, så er det 4. Gå ud og opdatere, trykke 5 for eksempel, og så kan jeg så se, så gensætter man, der står så Welcome Alex, så faktisk allerede her, så har jeg fundet ud af, at nu er jeg så blevet employee nummer 4, og employee nummer 4 hedder Alex. Opgaven i sig selv er sådan set ud på, at vi skal ud og finde ud af, og få adgang til den bruger, der kan give os det flag, vi kan bruge til at løse opgaven. Og normalvis så plejer man at tage den øverste bruger i sådan en opgave, det vil sige administratoren, det vil sige at Emma, som er vores administrator. Normalvis, når man laver sådan et system her, så er det den første bruger, der er systemet, der er administratoren, fordi så er det, det er en mærkelig årsag, som er bruger nummer 1, der er det. Så vi tager skriv 1, opdaterer hjemmesiden endnu en gang, og så kommer vi tilbage til Welcome Back Emma, og så har vi fået vores flag hernede. Det er selvfølgelig det flag, vi skal bruge til at give på vores panel herinde, som også det, vi har herinde, for at fuldføre opgaven. Problemet med det her, det er jo, at vi jo meget let kan gå ud og editere den her værdi hernede, og bare gensende koden. For når vi opdaterer hjemmesiden, trykker F5 eller Ctrl-R, eller trykker på refresh op, så vil den gensende den her hjemmeside, og cookien vil blive sendt tilbage til backend, altså serveren, og det vil sige, hey, du har user ID 1, nu har du fået lov til at gøre sådan og sådan og sådan, og så vil den hjemmeside jo, backend serveren jo supply, altså give os den funktionalitet og diverse andre ting og sager. Men nu er vi jo pludselig blevet bruger nummer 1, som er administratorbrugeren, og det er jo et reelt stort problem det her.
Så derfor så er det meget vigtigt, at vi i det her tilfælde husker, at det den her type login-funktionalitet, måden at gøre det på, det er et nej tak. Det kan vi ikke bruge til noget. Se, nu sidder du og tænker, hvordan skulle jeg så have gjort det? Fordi jeg er måske udvikler, eller du er måske udvikler og skriver en masse kode. I det her tilfælde her, der vil jeg nok gå et skridt tilbage og sige, gå ind og læs på OWASP.org hjemmesiden, under det, der hedder OWASP Cheat Sheet Series. Der kan du læse omkring, hvordan du laver en god og sikker login-funktionalitet. Men det er selvfølgelig noget at gøre med at få krypteret den her data og lave noget tjek på det. Noget tjek som en eller anden art. Måske bruge nogle JWT-tokens, altså joke-tokens. Måske en anden måde at gøre det på. Der er forskellige måder at håndtere det på, men den her, den er klar tekst, og det er altså en rigtig dårlig idé. Så det var den næste opgave her på Campfire Security, hvor vi snakker om det, der hedder Broken Access Control. For nu vil jeg sige, at jeg stopper videoen, og det vil sådan set også sige, at jeg har haft en video på omkring en 25 minutters tid, nu vil jeg gætte på. Jeg håber, at den her danske version også kunne bruges til noget, og jeg håber selvfølgelig, at du vil give videoen en like, en thumbs up hernede. Kom med en kommentar, skriv et eller andet fornuftigt, skriv hej for eksempel, eller first som den første. Og hvis du gerne vil hjælpe mig, så er det eneste, du faktisk kan gøre, det er at bare trykke follow, altså subscribe på min YouTube-kanal, og helt automatisk, så har det hjulpet mig, og jeg sætter stor pris på det. Så hvis du gerne vil have nogle flere videoer på dansk, så lad mig se, hvor mange der faktisk siger ja tak til flere videoer på dansk ned i kommentarfeltet. Og så vil jeg selvfølgelig komme med nogle videoer på dansk her fra Campfire. I forhold til Campfire vil jeg også gerne sige, at hvis du rigtig, rigtig gerne vil have en subscription på Campfire, så har jeg nogle discount vouchers, du kan finde nede i beskrivelsen, som du selvfølgelig bare kan bruge til at få dig et bedre tilbud på den månedlige eller den årlige betaling på Campfire Security. Jeg håber, at vi ses på et tidspunkt online, måske til en livestream, eller bare i en kommentar nede under feltet, og du skal være meget velkommen til at sige hej Daniel, eller andet og spørge nogle spørgsmål. Jeg følger rimelig hurtigt op på kommentarer, jeg får, og tager det %. Og jeg håber selvfølgelig, at du har lært noget i dag, og så ses vi igen. Hej.